først jeg skænker til klostret og til stiftelsen La Santa Reparata. Lire, lire! Bravo! Bravo! Ja, man må altid betænke dem, der har det ilde. Er den sum ej lidt lille? Hvis alle mine penge går til milde gaver, får jeg til eftermæle. Dem har han samlet ved at stjæle. Et visdomsord til visse vores besvindige mere dybsindigt. Alle mine kontanter skal lige lidt fordeles til familien. Tak, kære onkel. Tak, kære fætter. Så til Simone, huset i Fotjekio, og til Sita, min ejendom i Filine. Mange tak. Lad Beto få markerne i Brasco. Tak, og Nella og Gerardo dem i Empoli. Tusind tak. Så til Tjesk og Marco, mit hus i Kventerle. Jeg giver æslet, som mindst er værd 300 floriner, og som er det bedste æsel i Toskana, til min hengivne ven. Janne Skikki! Jeg får noget for dem! Mulamre Lindvidt Eius Amico, devoto Johannes Skikki. Men hvad glæde og gavn kan Skikki at få det æsel? Vær blot rolig, Simone. Jeg ved bedst, hvad der gavner Johannes Skikki. Jeg giver godset i Firenze til min prøvede tro og allerbedste ven. Janne Skikki! For alle Firenze, du stolte steder, jeg dig begræder, han respekterer. I ro til Statos sidste vilje. Slet intet hensyn skal tages til min familie, hvis de prøver testamentet at forrykke. Så tiger jeg og blæser dem et stykke. Hvordan haftig og stålsat. Og så møllen i Sinja. Ja, var møllen i Sinja! Jeg ser Møllen i Sinja. Livet Firenze. Den efterlader. Du stad for alle steder. Jeg min hemgivne ven, Janne Skikki. Den kende arm, som jeg hilser dig og græder. Dem er basta. Dita er jeres munker i 20 floriner til vidnerne. Hva? Og 100 til notaren. Signor Borso, tak. I lige måde. Og gå så, og gå så. Ingen klinken. Hvilket højsinde menneske. Et tørp uerstatteligt. Han vil savnes. Ufatteligt. Så
så fange. Så fange. Sig mig, mine herskaber, kunne de tænke dem vores hos penge anvendt på en bedre måde? For denne spas her har man ganske vist dømt mig til helvede. Nå, men skidt med det. Med fader Dantes tilladelse. Hvis de har moret dem her i aften, så håber jeg på, at de i hvert fald vil benåde mig.